Velkommen til mit lille videnskabshjørne. Jeg har i dag valgt at tage desomorfin, eller som det bliver kaldt på gaden, krokodil, under mit lille forstørrelsesglas. Under dette forløb vil der blive vist nogle ret så grafiske billeder af junkier, der har taget krokodil. Men bare rolig, der vil komme en advarsel senere hen i forløbet, så der er ingen grund til at gøre panik lige med det samme. Krokodils kemiske navn er dihydrodesomorfin og blev første gang syntetiseret i USA i 1932, da man prøvede at finde en mere potent variation af morfin, da patienter med alvorlige skader tit led under overdosering af morfin. Den nyudviklede desomorfin var i samme dosering mellem 8 til 10 gange så kraftig som normal morfin, hvilket betød, at patienter kunne nøjes med en tiendedel af deres førhen dosering. Det blev patenteret i 1934 og blev brugt i Schweiz til at behandle patienter med sjældne sygdomme, som krævede store mængder morfin. Det blev så ulovligt gjort i Rusland i 1998 som et ulovligt narkotika, men kom først rigtig ind i narkoverdenen, da Rusland valgte at slå hårdt ned på heroinpusher, hvilket fik priserne på heroin til at stige og junkierne til at søge et alternativt fix. Det var her krokodil kom ind i billedet. De kunne nemlig lave det selv. De skulle bare have noget kodein, som er et håndkøbsmedicin i Rusland indtil 2012. Noget alkohol, noget benzin, noget rød fosfor, som findes for enden af tændstikker, noget jod, noget saltsyre og noget malingsfortynder. Og her kan man så se, hvordan syntetiseringen går fra at være kodein til klorokodein til desokodeine, så til det vi kender, desomorfin. Effekt på hjernen. Selve desomorfin har nogenlunde samme virkning som heroin. Eller ja, morfin, som det blev lavet til at erstatte. I vores hjerne er der nogle inhibitoriske neurotransmittere, som forhindrer udløsning af dopamin ved at binde sig til deres receptorer. Dopamin er kroppens naturlige belønningsstof, så når kroppen skal have en belønning for eksempel sex, motion, søvn, mad, udløses der nogle naturlige opioider, som bindes til de her opioidreceptorer. De forhindrer så udløsning af de her inhibitoriske neurotransmittere, hvilket lader dopaminen frit ud i synapsekløften. Det er så her, desomorfin træder i kraft. Det efterligner kroppens naturlige opioider, ligesom heroin gør på vores billede her, og binder sig til opioidreceptorerne, hvilket så igen forhindrer de inhibitoriske neurotransmittere i bliver udløst, hvilket resulterer i, at dopamin uden problemer kan diffundere ud i synapsekløften og binde sig til deres dopaminreceptorer. Og nu kommer vi så til de bivirkninger jeg snakkede om før. Men inden vi kommer til de lidt mere visuelle bivirkninger, så lad os lige snakke lidt om, hvad førstegangsbrugere sandsynligvis vil opleve af bivirkninger. Her kan man i den blide ende forvente forstoppelse, kvalme og opkast, kløen eller åndedrætsnød. I den lidt mere seriøse ende er der blandt andet respirationssvigt, allergiske reaktioner og kramper, og selvfølgelig afhængigheder, som leder til de lidt mere visuelle bivirkninger. Og så er vi endelig nået til turens højdepunkt. Og det er nu, jeg må bede dem med svagt sind, svagt hjerte om at forlade lokalet, slukke for skærmen eller tage bind for øjnene.
Her ses en masse billeder af misbrugere, hvis hud og knogler er blevet ætset op af krokodil. Dog er det ikke som alle, der tror, det er den farlige dysmorfins skyld, men det er alle de urenheder, som ikke bliver filtreret fra under fremstillingen, for eksempel fosforet og joden. Her kan man se en person, der har sprøjtet dysmorfin ind i hans hånd. Han har desværre ikke ramt blodåren, hvilket siger, at han har sprøjtet dysmorfin direkte ind i blodet. Det har fået hans væv til at hurtigt gå i forrådnelse, grundet den store koncentration af rød fosfor og jod. Nedenunder ses en kvinde, som har sprøjtet dysmorfin ind i begge hendes arme. Her kan man tydeligt se, at hun har ramt blodårene, og de har ætset en god del af hendes kød langs blodårene. Og som vi kan se på billedet heroppe, er det en lille pige, som har fået sprøjtet dysmorfin ind i siden af hovedet. Sammenhængen kan jeg godt nok ikke til, men vi kan tydeligt se, hvordan hendes ansigt er gået i forrådnelse, og selv hendes tænder er begyndt at vise tegn på infektion af dysmorfin. Symptomerne på dysmorfin er de her grønne, skællede hud, hvilket har givet narkoet sit karakteristiske navn af krokodil. Udover det er der de her exposed bones og manglende hud, manglende blodårer og generelt affarvning af hud. Ja. Vi er så nået til vejs ende, og du har klaret dig gennem hele fremlæggelsen for krokodil. Du har enten været meget sej og kigget på alle de her ret så nasty billeder, eller så har du været en kylling og har gemt dig under bordet. Alt i alt ved vi nu, at dysmorfin er noget, man skal holde sig langt væk fra, medmindre man ved, hvordan man renser det. Fortsæt en rigtig god dag.